Velkommen til Tues og Livas TV. I dag skal vi lave frikadeller med kartofler og broccoli. Så nu her laver du frikadeller. Vi har mælk, vi har peber, salt, kød selvfølgelig. Alle kan man ikke lave frikadeller. Æg, løg og mel og havregrød. Det skal vi bruge til frikadeller. Nu skal vi skære broccoli. Hop. Så. Ned i gode med den. Må jeg gøre? Den skal også skæres. Så. Ned med dem. Så skærer vi lige et kæmpe stykke af. Og. Ned med dem. Hop. Det er lidt svært at skære broccoli. Nogle gange er det lidt hårdere, at skære to. Skal lige spise det sidste. Her kunne væske. Og her kan fylde. Nej, det er ikke meget, du svarer, fordi du har munden fuld. Der er ikke mange. Mange broccoli. Der skal også være plads til den store møg. Lige væk med de blade her. Så skal vi spise. Nej, hvor er det flot, de blade. Så. Så skal jeg lige den her. Lige smed. Ikke nej. Og ikke blade. Uden nej. Her skal vi.